Godmorgen Protmel, og velkommen til Open by Night-dagens første udsendelse. Alle glæder sig til i aften, hvor det jo er kulminationen af Protmel 2013, nemlig Open by Night i Protmel, og alle værksteder er knap og nap klar til i aften. Husk, du kan læse artikler, annoncer og høre radiosports på protmel.blogspot.dk. Traditionen tro vil vi nu levere dagens vejr. Temperaturer fra 6 til 13 grader, sol fra en næsten skyfri himmel. Husk det varme tøj, for det er lidt koldt om fødderne. Husk, at jeres familie hjertens gerne må deltage i aftens festivitas. Der vil være mulighed for at købe mad i aften for 45 renorker. Til mange penge med, så I kan få handlet i aften. I aften kan man kun handle for madrenorker, så man kan veksle i banken. Men i casinoet kan man stadigvæk bruge normale renorker, så husk det. Og nu er caféen åben her kl. 9.30. Vi høres ved kl. 11 på Protmel FM. Hej hej.